Hej folkens, nu skal vi i gang med et nyt projekt. Det her projekt, det vil jeg lige introducere lidt i dag, og så skal vi lave lidt småting. Og projektet går ud på, at vi skal bygge en garage. Og jeg har lige taget tegningerne med her, så vi alle sammen er lidt med på, hvad der skal ske. Og som I kan se i tegningerne her, jamen, det her det er huset. Og så har vi garagen, der skal bygges herover. Der skal bygges et bryggers, og en garage, og en overdækket terrasse. Og der kan man se huset her, hvor vi skal have bygget. Og så er der de her par stolper, vi skal have bygget ned til her. Det er ligesom enden af bygningen, der er her. Det er ved de her røde markeringer. Så vi skal have pillet fliser op. Vi skal have fjernet lidt hegn. Og vi skal have fjernet nogle kantsten på et tidspunkt. I dag bliver det nok mest til lige at få de her første fliser pillet op, så man stadigvæk kan bo i huset, indtil at vi begynder at grave ud og gøre klar til at støbe. Og så er det egentlig, når man ser huset her, jamen det er egentlig sådan, som det kommer til at se ud fra vejen af. Så vil man kunne stå der og kigge på det. At vi skal have en bryggersdør, 2 port. Og det her, det er, hvis man ser det ude fra haven af. Så er det hvide, det er det eksisterende hus. Og det grå, det er det hus, der kommer til at være der. Så skal man forestille sig, når man står her og kigger på det. Og ja, jeg synes jo selv, det bliver et spændende projekt. Vi har lige fået byggetilladelsen i mandags. Så det er bare med at komme i gang. Men jeg håber egentlig, at hele det her projekt, det bliver noget vi kan dele. Det er et projekt for mig selv. Så vi regner med at optage det hele og lave forskellige filmklip omkring det og ja, gennemgå hele processen med at bygge. Selve ansøgningsdelen og tegningsdelen, jeg har selv stået for det hele. Det er meget, meget bøvlet at lave en byggeansøgning i dagens Danmark. I hvert fald til den her slags byggeri, hvor det skal være en del af huset. Der er en masse brandkrav, der er en masse isoleringskrav, der er en masse styrkekrav, hvad kalder man det, ja, konstruktionskrav, som skal overholdes. Så hvis man ikke er uddannet tømrer inden for de sidste år, så tror jeg, det er stort set umuligt selv at lave sådan en byggeansøgning, både med tegninger og med regler og krav. Og alt muligt fis, man skal overholde. Og når man skal bygge sådan noget, jamen, så skal man svare på, jamen, skal man flytte skraldespanden? Skal man flytte post? Og alt sådan noget skal man svare på, når man laver sådan en byggeansøgning. Og meget af det tænker man, jamen det er da irrelevant, man bare lige skal bygge en garage. Men det vil de vide. Og det koster så 5.500 at få sådan en byggetilladelse. Det kan man så også sige, det går nok dyrt for en lille byggetilladelse til en garage på 100 kvadratmeter. Men må bide det sure æble. Og jeg tænkte egentlig, hvis I har en masse spørgsmål, stil dem. Kom med dem. Så håber jeg i processen, at vi kan gøre bedst muligt for svar på dem. På spørgsmålene. Og jamen, det kan være alt. Hvor dybt graver I soklen? Hvordan blander I betongen? Og ja, kom med spørgsmålene, og jeg håber, vi kan svare på dem. Og ellers så håber jeg bare, I vil se med i hele det her projekt. Fordi at det bliver da et halvstort projekt. Og ja, spændende. Håber, I vil se med. Nu skal vi have pillet nogle fliser op. Det man skal bruge til at pille fliser op, en skovl. Det er en rigtig god idé. Et par gode handsker. Jeg har taget på helt nye her. Og så skal man ellers bare bruge sin styrke. Jeg har en palle stående her, jeg lægger fliserne på. Man kunne også bare have en sækvogn, som man kørte fliserne på, for at lægge dem. Fliserne her skal senere lægges igen, så derfor passer vi godt på dem. Men fordi vi skal til at grave ud her, så lægger de lidt i vejen, fordi vi skal have gravet lige på kanten af fliserne. Og der vil vi helst ikke have, at fliserne de falder ned i hullet, når vi graver, så derfor er det nemmest at få dem væk nu, og så lægge dem igen, når vi er færdige.
Det jeg synes er nemmest, lige rydde gruset. Og det skal egentlig bare være, så man kommer ned til stabilgrunsen. Så tager man sin skovl. Så har du egentlig den første flis løs og klar her. Og den skal vi så over og lægge på hallen. Det var den første flis. Så skal vi bare have alle de andre fliser lagt også. Eller taget op. Så er der bare en vej vist, og det er resten af vejen. Og alle de løft, jeg har vist nu, de har helt sikkert været forkert. Så det kan I bare kommentere dernede. Nu vil jeg lige se, om den sidste flis, om den kan laves på den rigtige måde. Så skal man huske, ned i knæ og løfte. Det kan man godt. Husk, ned i knæet. Ikke løft med ryggen, så bliver man alt for hurtigt gammel. Nu tænkte jeg lige, at jeg ville prøve at grave den her kantsten fri. Se hvor godt jeg har fået den støbt. Dengang vi lavede den, fordi den fik godt med cement. Det kan også være, at det er mig, der har husket forkert omkring det med cementen. For jeg vil lade tro, det er det her, vi har blandet i. Men nu vil jeg lige prøve at grave lidt videre og se. Ukrudt. Det er det værste at holde væk. I sådan nogle fliser, man har lagt sig her. Men, som man kan se hernede, så er der faktisk støbt en fin kant her, som holder dem op. Det er jo godt ske, at man måtte støbe den lidt højere, fordi på sådan en kantsten her, jamen der holder man normalt belægningen her, på den her kant man har, så man har det pænt opad. Hold da fast. Det var lidt hårdt at grave det hul. Nu håber jeg ikke, I stopper med at se, fordi jeg har det hårdt. Nå. Men er den løs, så... For udfordringen er, at jeg ved, der går et kabel her. Og jeg er ret sikker på, at den går lige langt bagved kantstenen. Og herhen og ind i lampen. Og den næste lampe, og den næste lampe, og den næste lampe. Og den skal vi helst ikke have hakket over. For den skal også med ind i huset, så det kan blive sluttet til en gang. Men jeg tror, vi skal finde noget andet værktøj. Ja, her der har vi jo så tiny houset, som vi lige har set på video. Del nummer 2. Den skal nok komme. Det bliver ikke lige så detaljeret, som jeg håber, vi kan gøre garagen. Og dengang jeg lavede et skur hernede bagved, der snakkede jeg om, at vi skulle have bygget en hal. Men nu blev lige garagen først,
og så kan vi altid bygge hallen. Men det er med at have styr på, hvad man prioriterer. Og det hernede, det er en stor sum. Skal vi se her, har vi den rigtige spade der? Nej, der er en spade, men det er ikke den. Og må vi se her, det var en skovl. Det var heller ikke den spade. Det var heller ikke den spade. Jo, den står der lige her. En drænspade. Voldsomt tungt stykke værktøj, men ufattelig stærk. Se, der er det her stykke, der ikke er forstærket med jern. Og ellers er den bare forstærket med jern hele vejen. Den er god til, når man lige skal bruge lidt overbevisning. Lad os prøve at se, om den vil. Så der jeg lige er fast her, og så prøver vi lige at se, om vi kan få den på. Kantstenen den rokker på sig. Så jeg tænker bare, at vi starter med at få den nederst. Den lille løs. Vi kan se noget. Det var et stykke løs. Og det var den næste løs. Så ved vi. Så er det til at gå til. Skal vi se her. Jeg flytter den der. Og der kan man se den rande, som vi har stillet kantstenen i. Og den er egentlig fin nok. Beton på forsiden, beton på bagsiden. Beton i bunden, så man ikke kan trykke den ned. Super godt arbejde for mig. 4 år siden lavede vi det her. Og nu piller vi det så op igen. Det er selvfølgelig ærgerligt, men man ved jo aldrig, hvad tiden den bringer. Og nu, der har vi fået 2 børn, og der er det bare rart at have en garage til at stille barnevogne og cykler og klapvogne og cykeltrailer og pedaltraktor og alt det andet sjove, man skal have. Så derfor blev det garagen i stedet for værkstedet. Nu synes jeg lige, det var så sjovt at pille kantsten op, så jeg tror lige, vi ser, om vi ikke kan tage en mere. Se, om vi ikke kan knokke den løs. Nu, og vi kan gøre det med hånden, så skal vi ikke have fat i en gravemaskine til det. I kommer lige på timelapse, så går det lidt hurtigere. Og det er faktisk rimelig nemt at få de her kantsten op. Nu fandt vi ledningen. Så den skal vi bare lige have passet på. Men så ved vi det også til, når vi begynder med gravemaskinen at grave alt det her ud, så er det lidt nemmere lige at finde, hvor den går hen. Så vi kan få den ført ind i huset. Men jeg tror bare, at vi venter med dem her til gravemaskinen kommer. I stedet for, at man knokler mere med dem. Det er bare sjovt nok lige at komme lidt i gang, så man kan se, nu sker der noget.
Jamen, som man kan se, så hold planen med at vente ikke lige helt. Nu har vi fundet kablet her hele vejen. Det er lige juniorchefen, der er ude at hjælpe. Og nu når vi er i gang med alt det her opgravning noget, jamen så synes jeg egentlig, det var lige så nemt at få tjekket, hvor alle røren løber hen. Det skal man jo også huske, når man laver sådan noget her. Jeg ved, der er en kloakbrønd her. Skal vi have rykket ud. Og det her vand her, skal vi også på et tidspunkt have ført ud gennem væggen. Og ud her, der kommer nogen, der flytter varmepumpen. Den skal stå nede i den ende. Og så har vi den her tagvand her. Og der vil jeg egentlig gerne vide, om vi kan føre den ud på hjørnet af den overdækkede terrasse. Eller om vi skal føre den ud på hjørnet af bygningen her. Så derfor tænker jeg lige, at vi skiller den ad. Og det er egentlig bare simpelt med en hobbykniv. Lige under. Sådan der. Og så skulle det egentlig være til at skille ad. Op. Den skal jo lige op med fra kloakken. Der kan vi se. Der kan vi ikke se så meget. Hvis I lige kigger dernede. Så kan vi se her. Nå, den løber den vej. Så ved vi, at den ikke løber ind under huset. Her der kan vi se, at den løber forbi huset, ser det ud som. Så det må vi have kigget på. Det må vi lige have fundet, når vi graver op. Se, hvor vi skal koble det af hen. For når vi skal have gravet ud her, så skal der rimelig meget graves ud. Jeg tror faktisk, vi kommer helt derned og skal have gravet ud. Så, men det kommer næste afsnit, når vi laver udgravning. Det er også et spændende afsnit. Vi skal have flyttet noget kloak. Vi skal have gjort klar til nogle rør. Vi skal have gjort klar til elektriker. Gjort klar til støbning. Der er mange ting i sådan et stort projekt. Jeg håber, I vil se med. Jeg regner med, at det her bliver en serie. Det her bliver afsnit nummer 1. Husk, kom med en masse spørgsmål, jeg kan svare på, så jeg har noget at snakke om. Og ja. Håber, I vil se med. Tak for, at I ser med. Tak for, at I skriver kommentarer. Det er virkelig opmuntrende, at når man lægger en video ud, at der bare kommer 4 kommentarer, at nu er det fedt, man er tilbage, og en masse spørgsmål. Så tak for det, folkens.